Velkommen til, her er Noel Christensen fra eReviews.dk, og i dag skal vi unboxe et produkt fra Buffalo, og det er en trådløs router, ganske enkelt, med den nye AC standard, som er den nye og hurtigste netværksstandard, der er på markedet i øjeblikket. Den her er så ikke den hurtigste, den kører kun det, der hedder AC 866, og så kører den så 300N. Det vil sige, det er en dual band router, som understøtter både AC, N og selvfølgelig de ældre standarder. Men det er dual band, og man kan sige, at på det ene kan du køre AC op til de 866, og på det andet bånd kan du køre N-standarden op til 300. Det er en sort router, som I kan se. Den har gigabit Ethernet, så det vil sige, at de kablede enheder, de er også tilgodeset. Så står der her, at den er perfekt til tablets og smartphones. Det kommer vi nok ind på i selve anmeldelsen, og ikke så meget i unboxing-videoen her. Modellen, den hedder AirStation WZR-1166DHP, og det er et svimlende langt navn, men det er altså modelnummeret på den. Lad os prøve lige at pakke den op. Vi skal måske lige vende emballagen her. Der er sådan lige på siden en lille forklaring af de forskellige N-standarder og AC-standarder, og hvad det giver af hastighed. Her om bagpå, der kan man lige få en forklaring omkring igen de forskellige standarder. Hvad kan du forvente, og hvad er der af features, når du har de forskellige standarder. Det her, det er så en AC 1200 hedder den. 1200 kommer af, at man lægger de to tal sammen. Det giver så et samlet overførselshastighed. Og den opfylder egentlig alle kravene. Det er selvfølgelig nogle krav, Buffalo selv har sat op, så man kan sige, at mere kan man som ikke lægge i det. Man kan læse lidt mere omkring, hvad enheden kan her. Blandt andet så det, jeg lige lægger mærke til, det er, at den har en USB-port, så du kan dele en ekstern harddisk eller lignende. Så skulle den have extreme range, og det finder vi selvfølgelig ud af, når vi engang kommer til at teste den. Og så skulle den være rigtig nem at sætte op. Men lad os prøve at pakke den op og se, hvordan den ser ud. Først og fremmest. Ikke fordi det er så vigtigt, men det er det, vi har mulighed for i sådan en unboxing. I hvert fald først og fremmest en router her, kan jeg fornemme. Og prøv at vi gør det på den her måde. Hvis man tager det hele ud, der er en lille quick start guide her, som forklarer, hvordan du sætter den til dit netværk. Så er der nogle skruer her. Det er formentlig til at sætte en fod fast med, som vi umiddelbart, uden at jeg er helt sikker, der er nemlig sådan en her med. Så er der et Ethernet-kabel, og det er et flat et af slags, det er faktisk meget cool. Så er der en 220 volt strømforsyning, den skal jo til. Og så er der selve routeren her, som faktisk er ret lækker, og noget mere lækker, end jeg egentlig lige havde forventet. Den er i sådan en blød, gummiagtig overflade, ser meget cool ud. Og som I kan se, så er den drejet til at enten stå op, ja, eller ligge ned for den sags skyld. Og her bagpå, der har vi så de forskellige porte. Den kan fungere som access point og wireless bridge, kan jeg se. Sådan lige umiddelbart, man kan skifte de forskellige tilstande her, hvis man ikke vil have køre den som helt almindelig router. Så har du en USB-port, og det er endda en USB 3.0, hvor du kan tilslutte en ekstern harddisk eller lignende, som du ønsker at dele på dit netværk. Så har du gigabit Ethernet-portene, indgang til din netforbindelse. Og så kan du simpelthen tænde og slukke her. Strømknap naturligvis også. Hernede i bunden er en hard reset, hvis der skulle være et eller andet galt med enheden. Serienummer og så videre, der står her. Og hvis man lige trækker den her ud, så kan man se username og så videre til enheden. Det er faktisk meget cool. Og du har også en SSID nøgle her, eller ID'et og en nøgle, så fremt at du ikke ønsker at opsætte netværket ligesom helt fra starten af. Det er en meget fed feature også. Men der kommer en anmeldelse af enheden her på eReviews.dk, og du skal have tak fordi du så